Sæsonen 2018, det sidste løb, klubmesterskabet. Og så kommer hold 1. Jeg ser, at de har fået nogle andre med. Klubmesterskabets finale køres på en 7,2 km rundstrækning omkring Karlsruhe. Er det godt kørt, Lone? Kom så. Er det godt, Per? Det er sgu. Er det godt kørt? Kører vi? Ja, kom så! Og en omgang til! Ja! Rytterne på hold 1 og 2 holder sammen i grupper, hvorimod rytterne på hold 3 er spredt over hele rundstrækningen. Kom så! Sidste omgang! Kom så, Jan. Sidste omgang. Okay. Ja, kom så. Og Anders er en sikker vinder på hold 3. Så vinder du træerne. Mangler du en omgang? Nej, okay. Hold 2's finale og spurt vindes af Per. Kom nu. Ja, det er godt, Carsten. Ja, kom nu, Per. Over et vejen. Du bliver nummer 2. Var det dig, der var punkteret derude, Carsten? Nej. Hvad var gennemsnitsfarten? Ja, det er flot. Tak så. Det sidste. Ja, rigtigt. Altid. Vi bliver nummer 3. Går stregen her. Ja. Ja, du skal. Yes. Flot. Kom nu, Hans. Over stregen her. Godt, Hans. Ja. Her, I skal over stregen, Jens. Sådan. Ja. Vi er over stregen. Er det flot? Er det godt, Jan? Lige over stregen. Og så til klubmesterspuren. Kom så, Jens. Det bliver Jens. Er det godt kørt? Michael. Så Martin. Kom lige hen, Jens. Tillykke. Tak. Det var sgu da flot. Ja, det var hårdt til sidst. Var det hårdt? Ellers var det som tur 3. Hvad? Ja, vi kørte langsomt. Ja, det var det taktisk, synes jeg. Er det rigtigt? Kedeligt. Hvad? Kedeligt. Hvornår blev du så lukket op? Var det her til 300 sidst? 300 meter siden. Nå, er det rigtigt? Ja. Hvad? Du vandt turen. Ja. Tillykke. Efter løbet er der naturligvis kaffe og kage. Og så er der allervigtigste. Præmieoverrækkelse. Tak. Stort tillykke. Ja, tak. Så ser du ud. Hej.
der er, måske. Ja, det er godt. Du kan ikke klappe, fordi de har kaffe og kage i hånden. Skal vi ikke give dem en hånd? Tak. Ja, hvor lækkert. Stort tillykke. Hvor blev du af? Hvor er det? Og således sluttede HCM sæsonen 2018.